tiden har styr på, hvad man ved, ikke? Ja. Så dygtig. Så dygtig. Men det er sådan noget, der glæder mig helt inde i hjertekilden, fordi det er meget, meget smukt at se i så tynd. Så. Ja, men det glæder mig, Hanne. Så bliver jeg glad indeni. Se hver gang hun...